jeg har så lærer at fremlægge regnskabet, og vi har jo PwC som revisorer på det her. Og jeg vil gå direkte til selve til regnskabsemnerne. Kan man se det nede bag, men det er nok svært, at jeg er bange for. Skal jeg gøre det større? Kan man se det nede bag? Godt. Så det var ikke godt. Det var bedre. Trylle rylle. Der er en sammenstilling her mellem 2012 og 2013. Nettoomsætningen er faldet i 2013 i forhold til 2012. Det skyldes to ting. Det skyldes en periodisering, fordi vi har fået flere medlemmer i slutningen af året, og derfor er en del af indtægterne fra medlemmerne flyttet over til næste år. Dernæst så har vi fået 3 millioner mindre i donationer, og det var også helt budgetteret, fordi vi har ikke bedt om at få donationer, alligevel har vi fået over 300.000 i donationer, men sidste år fik vi 3,5 millioner i donationer. Så det er den væsentligste afvigelse fra i resultatet. Så vores personaleomkostninger er steget med 900.000, og det er ikke kun på grund af, at vi har fået en jurist, vil jeg sige, fordi så dyr er vi trods alt det, selvom de koster mere end flertallet. Men det er generelt stigninger i vores personaleomkostninger. Og derfor så kommer vi altså ud med et underskud på knap 2 millioner kroner. Og det er klart, at det er hverken direktionen eller bestyrelsen specielt stolte af. Vi havde jo et udmærket overskud sidste år. Men jeg kan være rolig med, at det ikke er sådan, at kassen er lidt tom. Men selvfølgelig er det ikke tilfredsstillende, og jeg kan godt forklare den store afvigelse. Det er vores advokatomkostninger, som vi har haft, for at sige det rent ud, svært ved at styre. Og jeg vil sige, at specielt Flemming Fugle har gjort en fantastisk indsats for at styre de her omkostninger. Men tre store retssager, specielt Gødningssagen, hvor vi så har haft ekstern hjælp på op i størrelse om 700.000 ud over advokatomkostninger, har selvfølgelig været en stor belastning for os. Men det er sådan, at når man er på vej op ad et bjerg og ikke ved, hvor højt bjerget er, man hele tiden kan se toppen. Når man så er nået 3/4 op, så vender man jo ikke om at gå ned igen. Så fortsætter man op. Og det er også det, vi har gjort. Og det er vi ikke fortrudt. Vi vinder sagen. Vi vinder specielt Gødningssagen. Og derfor så har det selvfølgelig været det værd. Godt, det var sådan set regnskabsaflæggelsen. Hvis det er over, så går jeg videre til budgettet. Det skulle man gerne have set bagved. Vi forventer i 2014 med baggrund i den kontingentstigning, som vi så sådan set beklager, at vi måtte sætte kontingent op til 3.000 kroner. Men det var for at undgå at komme i en situation, hvor vi skulle komme til at mangle penge. Det er vi også ret sikre på, at vi ikke kommer til. Vi forventer at få 11,5 millioner kroner i medlemskontingenter. Vi har lavet en tilsvarende donation, lidt større end sidste år, forventning om donationer. Det er ikke sådan, at vi står her og spørger jer om penge. Tværtimod, men vi forventer at få nogle succeser, nogle meget store succeser i 2014, hvor det vil være svært at afholde folk fra at give os penge. Vi kan sende en retur hver gang, der kommer nogen. Det vil vi altså ikke være i situationen. Det vil give farligt bøv. Og den forbindelse, så vil jeg gerne anledning til at sige tusind tak for de mange penge, vi får i donationer. Har fået selvfølgelig 2012 helt fantastisk, men igen 2013, og også dem, som vi
også håber, at der skal komme lidt af i 2014. Vi har så sat en omkostning af kun på selve til advokater på 4 millioner. Jeg vil så sige samme skønning, at vi har en aftale med advokaten om det halve. Det forventer vi selvfølgelig at fastholde advokaten på. Men vi har også behov for ekstern hjælp, forstået på den måde, at det er for eksempel nogle af de bedste planteavlsrådgivere i Danmark, som vi trækker på, inden som er foreningsansatte i Landbrug Syd, Agrilor, Bente Andersen med flere, som hjælper os. Og det er ikke sådan, jeg står her og lover, at det er det, de kan regne med i næste år. Men vi vil bare ikke være i den situation, at vi løber tør for penge, som gør, at vi ikke kan gennemføre de her retssager. Så vi har sat rigelige penge af til de her ting. Ekstra projekter, forskellige kurser, forskellige andre ting og sager, har vi sat et stort beløb af, også på 580.000 kroner. Medlemsmøder, vi forventer, det kommer Jacob Tilman, vores mediechef, ind på senere, vi forventer at lave et stort arrangement i efteråret. Vi synes, vi har haft stor succes med bannerne. 100 banner ud over hele landet, det koster 50.000 kroner. Det er det samme, som en halvsides annonce koster i Jyllandsposten. Og derfor så bruger vi de banner, og I kan nok forvente, at dem vil vi gerne have til at sætte nogle stykker af op igen, også i 2014. Vi tror på, at de gør en stor forskel. Og igen, Jacob Timmer har et forslag til, hvad det næste banner er. Det bliver meget enkelt banner. Personalomkostningen er på godt 4 millioner kroner. Vi har ansat jurist mere. Vi forventer så også at få lidt indtægter på vores jurearbejde, men det er ikke det, der er det væsentlige. Det væsentlige er, at folk kan ringe til os og få god juridisk rådgivning, uden at det koster noget. Og det kan vi mærke, at det bliver i større og større grad brug for, og det er der flere og flere, der anvender. Det koster cirka 1 million at drive vores administration, inklusiv regnskabsdelen, som ligger i Danske Svineproducenter. Og bestyrelsen, de har tilladt sig at tage 780.000 kroner, det er måske i overkant. Det var måske ikke i stedet for at spare. Nej, det vil jeg så lige sige. Det kan vi ikke. De gør fantastisk godt stykke arbejde. Og der er alt for lidt sat af til den post, vil jeg så sige, med sammenhæng. Så har vi nogle kageomkostninger, som maksimalt vil være 180.000 kroner. Og alt i alt, så forventer vi at komme ud med et overskud på 390.000 kroner i 2014.